køber en papvin, ja, så er de her, de er faktisk pisse stærke. Så har jeg puttet 4 i, og så puster jeg dem sådan lidt op, så det passer cirka med de gamle lommer, jeg havde. Jeg kan også købe nye... Jamen, jeg er studerende. Og du kan godt lide vin. Jeg er studerende, jeg kan godt lide vin. Det er faktisk ikke så dumt, det der. Fed kroks. Ja. De er billige. Og de forsvinder ikke så nemt. Det er efterår, og vi er taget på jagt efter pikvar op på nordkysten. Og når det er efterår, så kommer pikvaren ind til kysten for at spise tobis. Der er man nemlig rigtig mange af, og det er sådan en, som I kan se her. De graver sig ned i sandet, og så svømmer de op, når man kommer forbi. Vi går efter almindelig sandstrand, og vi skal finde pikvaren. Og det er lidt sjovt, det der med at lære at sætte pris på årstiderne. Jeg har altid forbundet efterår med sådan noget med våde cykelture, og sådan, nu kommer mørket. Men efter vi begyndte at undervandsjage, så er jeg blevet super glad for det der med, at efterår betyder gode fisk, gode ture, tykke skrubber. Ja, det er ligesom noget positivt ved efteråret. Ja. Emil fandt en, der holdt en ordentlig størrelse. Ja. Og stor fin en. Ja. Vil du fortælle om, hvordan du aflyver den? Jeg stikker den faktisk i hovedet med det samme, og så skærer jeg gælderne over på alle mine fisk, så de også bløder ud. Og her der var altså ikke tid til at finde kamera-rigget frem. Der filmede vi direkte fra harpunen, for der fandt jeg en rigtig fin en på flot, næsten 2 kilo. Og her vil jeg bare lige vise, hvordan jeg ordner skrubber. Det er tit fedt at gøre, selvom man er lidt træt for det klaret derude. Jeg skærer ned i A-filéen, i kødsiden, ned igennem ryggraden, og så kan man ligesom stikke fingrene ind og rive hovedet af. Og William har så lært mig, at det er en god idé at ligesom skære den der lille pik af, så man ikke stikker hul på fingrene eller posen fra hjem. Og så skærer jeg ind langs ryggraden og renser af for blod derinde. Og så er det klar til at komme i en plastikpose.